Så, Grete. Det skulle ved at blive koldt. Jeg håber fandme, at Henrik har fanget nogle fisk. Jeg har ikke lavet mad i 2 dage efterhånden. Og vandet kan ikke koge for evigt. Og jeg fryser, og min kåbe er blevet beskidt og alt muligt. Hvor er Henrik? Jeg håber, vi kan finde Henrik. Han skal ikke være sammen til at spille knejler igen. Det er sådan ikke noget at gøre ud af. Jeg håber, jeg kan finde ham med mig. Lad os gå nu. Vi ses over middag, Grete. Jamen, han får rygende aften. Der var du jo, Henrik. Kan du så gå ud og fange fisk med dig? Jeg skal op på marken og arbejde. Okay, far. På tjep. Henrik, hvad bringer dig her? Uden et eneste syn af fisk. Jeg ved godt, men der er for mange bølger i havet, til at kunne finde dem. Sagt de sidste og fange 15 dage. Vi bliver fuldstændig ude af den. Og du ved, hvem det går ud over. Hvor hvad, Grete? Grete, hvor hvad? Henrik havde ikke nogen fisk med igen. Hvor er han henne? Ude at fange nogle nye, vel? Hvornår kommer han? Om 100 år.